Hej, du har ringet til Katrine. Men det er mor. Jeg tænker på, hvad vi gør i år med hensyn til julen. Jeg regner med, at vi er hos jer, som vi plejer. Det er Barbara. Jeg står for rødkålen. Hej, far. Jeg skulle spørge for Bieber, hvad tid det var i morgen. Kan jeg spørge Mads, om han har styr på vinen? Vi skal jo have noget ordentligt, så sandt. Og hvis du husker, så låner du selvfølgelig bare på stjælderen. Hvor mange bliver vi lige? Vi er 13 på mor, mor, far, far, mor, far, far. Skal vi to lige aftale det her? Det bliver en hyggelig aften. Glædelig jul. Kan du ikke lige prøve at komme en lille smule i julehumør? Du er så fucking udlæg ved rummet. Ved du godt det? Jeg gider ikke det. Jeg siger det. Glædelig jul. Og der sidder min eksmænd og drikker sig fuld. Nej, skal vi have and? Jeg tror, vi skulle have kalkun. Nå, jeg havde ellers lovet mig selv en mager jul. En mager jul, det behøver du sgu da ikke. Det er noget andet med os, ikke Katrine? Nå, hun gik turen over så. Det blæste en del over fjorden. Ja, så det var far, han kan sige, at det var til ordentligt. Er det også rigtigt, mor? Ej, du er så fræk. Nej, Torben, Jens Peter skal ikke have champagne. Ah, come on, det er juleaften. Jeg elsker de der selfies. Skål og velkommen. Det er jul. Skål. Og Patricia kommer også. Patricia? Nå. Oh well. Hej, søs. Hej, Patricia. Hvor ser du godt ud. Ej, jeg er så glad for, at man kom. Det måtte du heller ikke. Nej, kom nu. Nej. Er det okay? De spiser ikke så meget. De sniger. Vil I have noget champagne? Ellers tak. Jeg drikker sgu ikke mere. Så. Jeg har vandet! Nej, den går ikke. Det skal være en hel mand uden hak. Så er det bare! Du for helvede! Smil. Hej, hej. Det går, det går. Gør det. Selfie! Jeg gider ikke mere, jeg tager hjem. Ja, det tror jeg også, jeg har. Ja, det behøver altså ikke at blive et problem, det her. Vi har rigeligt med sengetøj, ikke, Katrine?